Og hun løber. Hvad siger du? Hej, sidder der. Hej! Du ser så... Prøv at sætte dig ned på huk med hende. Så hun kan putte lidt, hvis hun vil. En lille puttehund. En lille puttegris. Ja, hun er. Jeg skal lige se et kaffe. Ja. Prøv at give mig bilnøglen. Så gå lige ned og tjekke, selv, det, hvor katten har været. Det er min bilnøgle, jeg gav dig. Nå, jeg har min egen, altså. Ja, det er meget mindre. Ja, hvis ikke du kan også. Ja, fint. Jeg gav den til dig, når du sad på barsen. Ja. Gå ned og tjekke, kan vi... Gå ned og tjekke det, og den er det, jeg gav den. Hej så. Ja. Jeg har ikke noget der. Ja, men du kan få lidt af en, ikke? Ja.